Mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. I dag skal jeg have sat noget lys op, og jeg skal have pudset noget glasrudeværk, som jeg har gang i, i forhold til det her værkstedsprojekt. Ja, jeg er ikke kommet så langt med, som jeg gerne ville, men jeg er virkelig, virkelig nervøs for at gøre det indenfor. Skal jeg sætte tingene op udenfor? Jeg blev da lige helt vildt mørkt der. Hvis I er svært ved at se mig, så ved I hvorfor. Jeg har ikke noget lys sat op endnu, så jeg har til at ligge her på gulvet bag mig. Så det vil jeg lige kaste mig ud i, og sætte der klar til at lige at ud, og så lige, og så lige, og så lige, Nej! Okay. Velkommen til. Yay! Så tyrer vi bare. Okay. Kameravinkel skift. Æbber. Æbber. Så meget vinkel skulle du heller ikke skifte. Jeg skal have pudset noget glas og noget rugeværk også. Det vil jeg også kaste mig ud i. Godt, så står vi herude ved den her. Og der har vi selvfølgelig lige noget snask. Hister her. Jeg har tænkt mig at bruge den side her, for den her bemærket, det er den pæneste. Så den vil jeg selvfølgelig gøre mest ud af at gå ren. Braster. Men nu tager vi lige og prøver at se, om vi kan få det her til at fungere for os, eller om det bliver bare noget jøl og pang. Vi skal bare lige have den indvendige side med også, for ellers så bliver det bare noget glis. Ja, det er faktisk ikke til at se, hvilken side af dem, der er mest beskidt. Sådan der. Ser det meget godt. Yo, Yoda. Så den pudset, det var dejligt. Så kan vi komme videre i teksten. Det ser rigtig godt ud. Jeg gør det ikke noget. Det ser rigtig godt ud. Ja, det ser rigtig godt ud. Ja, det ser rigtig godt ud. Ja, det ser rigtig godt ud. Du var super lykkelig til at se rigtig godt ud. Jo, jo, helt sikkert. Nej, jeg kan se dig. Så skal vi få den af sådan en blad, den her. Af sådan en skære ind. Er du fuldstændig fjern i ansigtet, når du gør sådan noget? Ej, vi har tigget sådan en, det der.
lave en snak i video, og så lægge noget musik ind bagefter, uden at det fjerner hele det, jeg snakker. Kan du det? Jeg har klart det, men jeg har set, man kan det. Ja, det har jeg nemlig også set. Det er derfor, jeg spurgte, at jeg har set det. Jeg tror bare, man skal tale i videoen. Nej. Hahaha! Nej, jeg skulle lige være stille for mig. Okay. Det er nemlig at tikker-tokker-tikker-tokker. Og der tikker-tokker-tikker-tokker. 15 sekunder. Du kan bare sige et minut. Ja, men hvis min minut ikke var et minut, men jeg smider de her ting ned. Der er fire ting, fem ting. Jeg har 5 sekunder. Jeg har 3 sekunder per ting at smide ned. For det går også hurtigt, når man sætter det på det. Tag en nedtælling. Thank you.